Infinity Blade, eller kendt som sværdet i stenen, er nu kommet ind i spillet. Fortnite kommer til at ligne Minecraft mere og mere. Der er nu svær i Fortnite. Operation Værsinger kommer julestemning. Kan ikke lade sig gøre, der er ikke nogen knock-ups, der er ikke nogen julestemningsskin. Vi bliver nødt til at fortsætte med Sardinian Winter, som måske er en lille smule julestemning. Men altså, lad os kaste os ud i det, og så se om vi kan finde det der svær. Og så måske om vi kan finde et hus, eller nogle gaver, eller et eller andet, der kan få mig en lille smule julestemning. For julen, den nærmer sig hastigt. En lille smule af Polar Peak er smeltet væk, og sværet er lige der. Det blev udgivet i går, og det her sidder jeg faktisk optaget i om morgenen. Så jeg håber lidt, der ikke er så mange, der gerne vil hen og have det der svær. Ja, yeah, hop ud, folkens. Jeg skal hen og have mig sværet helt alene. Så dykker vi. Okay, glem alt, hvad jeg sagde. Det ser ud til, at jeg ikke er den eneste, der vil have det her svær. Er du sådan sandt, baby? Jeg tror lige, vi pickaxer bare. Alle bliver bare pickaxer. Åh, der er en, der får en trap. Nej, hvor er det genialt. Åh, nej, der er nogen, der får skyde på dem. Nej, hvor er det genialt, ham der fik trappen. Åh, hvor er det perfekt start, man. Ved I, hvad der kunne være endnu mere perfekt? Det er, hvis I klikker ind i iTunes-shoppen, klikker på Support og Creator, skriver Værsinger, trykker Accept, og husker hver 14. dag at skrive mig i, fordi den bliver lyst hver 14. dag, så vil det være super lækkert, og så smider jeg en masse kærlighed til jer. Men lad os hoppe ind og prøve at se, om vi kan komme lidt mere julestemning. Ej, nu er battlebossen også utrolig langt væk fra, hvor den rent faktisk spawner, så det kan være, vi har måske en lille chance for at nå derhen. Men hvis vi skal i rigtig julestemning, så tænker jeg, at vi måske kan lande ned i Happy Hamlet. Lad os prøve det. Det lige virker som sådan en rigtig juleby. De der julelys der, de gør mig en lille smule julestemning, så det er godt. Det er en god start. Det er en god start. Jeg tror faktisk, jeg lander kort her i Happy Hamlet. Det er knap så god en start. Jeg landede lige akkurat. Okay. Der er faktisk rent faktisk julegaver under det her juletræ her. Hold da op. Og alting er så lyst. Det er helt utroligt, mand. Men det er også fordi, jeg spiller uden skygger på. Altså, jeg har faktisk fået rimelig godt loot lige nu. 9 granater simpelthen, og så er der rent blå våben. Og 3 medkits. Men jeg leder faktisk efter nogle balloner. For det der svært, det er min lige. Og når du har balloner, så svæver du rundt op i luften. Og det betyder, at den ikke kan ramme dig. Så det er bare nej. Så balloner er en perfekt counter til det der svær. Så hvis vi kan finde nogle balloner, så er det perfekt. Balloner! Yeah! Sådan, mand. Væk med granaterne, og ja tak til ballonerne. Let's go. Vi bare hen og finde ham med sværet. Sværet spawner lige derop. Og nogle gange så kan man se sådan et blåt lys i de fjerne, for hvor sværet er. Og han er i hvert fald ikke deroppe længere. Men lad os tage det over alligevel. Der bliver kæmpet og skudt derop. Jeg ved ikke, om det er fordi, at sværfyren er der. Det finder vi da i hvert fald lige ud af. Jeg tror ikke, han ved, jeg er heroppe. Og hvis han gør, så håber jeg ikke, han finder ud af det. Jeg tror stadig ikke, han ved, at jeg er heroppe. Okay, han har fundet ud af det. Nej! Nej, han poppede mine balloner, og så... Nej, jeg smed 2 balloner selv. Det var dumt. Det var det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Nej! Okay, den her gang bruger vi strategien. Vi lander dernede, men vi går efter våben først. Og så skyder vi alle dem, der prøver at tage sværet. Og så finder vi en trap, og så sætter vi en del, ligesom ham, der han gjorde. Kom nu, giv mig en shotgun. Ja, sådan der. Sådan der. Nåede lige at slå mig 2 gange. Det var lidt træls, men... Ham der nåede ikke at slå mig en eneste gang. Det var lidt rart. Hallo? Altså, det giver dig nogle kills, det her. Hvorfor var jeg ikke? Altså, det gælder om at være den sidste, der er tilbage, når de alle sammen er... Der er faktisk en trap der. Der er en, der er ved at tage den. Det er ikke så godt, det der. Hvordan er han udødelig? Hvorfor er han udødelig? Nej, han kommer ind til mig. Lad være med at skyde efter mig. Nej, det skød mig. Nej, goddammit. Du får han bare sværet, mand. Han er jo totalt ufortjent. Jeg glæder mig altså til at blive level 71, så jeg kan få det truck skin. Men ved I, hvad der kan gøre mig i julestemning? Det er simpelthen glæde ved at give gaver. Så jeg har fået en idé, og det er at give mig selv en gave. Jeg vil give mig selv 28 tiers i gave. 4200 V-Bucks, det er alt for mange kodeværsninger i itemshoppen. Men til gengæld så får jeg den kære truck. Nej, hvor er han speciel. Jeg elsker ham. Han er perfekt. Og bare så det passer lidt ind i temaet, så har jeg valgt at tage den frosne pingvin på ryggen af ham. Med de der julelys hængende. Nej, det er jo super det her. Jeg kan allerede mærke, hvordan julestemningen kommer op i mig. Nope, der skal jeg ikke ind. Det er alle andre, de løber hen. Hallo? Nej!
Hey, du får mig ikke. Jeg begår selvmord. Du kan godt gemme det. Jeg begik ikke helt selvmord. Jeg tog liv. Der er en anden, der finder mig lige om lidt. Nej. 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 Ja, nu er det ikke. Jeg vil kigge ud. Okay, lad os prøve igen. Det var dumt, det der. Det var dumt. Vi prøver igen. Eventyret om sværet i stenen. Okay, jeg har fået en AK, der er nogen herinde. Åh. Du har noget liv. Er der en, der har taget den? Jeg tror, der er en, der har taget den. Ja, jeg skulle lige til at sige, at det der ikke sværet, der siger sådan der. Det var så et fly. Sværet stukket af. Det er, de sidder stadig dernede. Åh, der sidder en dernede. Haha. Det kan godt betale sig ikke lige at vente et øjeblik med at skyde. Flyder jeg med til at gøre, at det larmer så meget, at han ikke kan høre mig, ham der er derhen. Det er faktisk meget godt. Fordi så kan jeg lige skyde ham. Så er ikke nogen, der har taget sværet. Alle venter bare på, at der er nogen, der rykker frem efter det svær der. Så. Der er for en, der prøvede at tage det der. Grib den her! Jeg fik ham lige akkurat! Jeg tager den nu. Jeg tager sværet. Jeg tager den nu. Der er ikke nogen, der kan stoppe mig. Grok har sværet! Trok har sværet! Trok har sværet! I have the power! Jeg var lige ved at ramme det der fly, faktisk. Men det der fly, det må jeg altså godt lige holde sig væk fra mig. Okay. Jeg håber lidt, han går ned og så laver en snor rundt på mig igen. Fordi så kan jeg... Hvor blev han af? Jeg kan høre ham, men jeg kan ikke se ham. Men vi har sværet! Vi er med en af sværmesteren! Sværholderen! Sådan, jeg ramte faktisk flyet. Ej, så tæt på. Ved I hvad? Vi skal bare ud og finde nogen. Vi skal bare ud og finde nogen. Tag det tiltet. Man regener stille og roligt med sværet. Der er en derovre. Sådan. Og man får liv, når det er, man nakker folk. Første kill med sværet. Let's go. Man kan nemlig godt bygge med sværet, så man behøver ikke sådan være bange. Man kan godt dække sig af og sådan noget, hvis man ikke lige gider i trøjen. Så jeg kan faktisk... løber jeg hurtigere? Det ligner, jeg løber hurtigere. Så jeg kan bare have min bygning frem her. Og så kan folk ikke se, at jeg har selve sværet. Det er sgu da ikke dumt, det her. Er nogen nede i tiltet, eller hvad? Der er ikke nogen i tiltet towers overhovedet. Hvad er det for noget? Skal jeg kan hoppe på? Jeg kan godt køre med sværet. Nej, hvor perfekt. Lad os lige finde et fly. Så kan jeg bare flyve op i fly, så kan jeg finde folk. Det er jo genialt, det her. Det er jo genialt, man. Der er egentlig her. 100p. Der er lige blevet bygget. Hvor han blev af? Der er lige blevet bygget, hvor han blev af. Der. I see him. Du troede, jeg ikke så dig, buddy, men jeg så dig! Jeg nokker dig! Jeg har sværet! Ja! Hvor blev min bil af? Hvor blev min køretøj af? Hvor er det hernede? Er det det der helt dernede? Hold da kæft. Man kan sikkert også det ziplines, ikke? Ja. Så kan man lige... Nej, man kan ikke... Hvad med højreklik? Jeg kan heller ikke højreklik. Jeg kan ikke svinge sværet på ziplinen. Eller højreklik. Hvad med at hoppe af, og så gør... det kan man godt. Man kan godt hoppe af, og så gør det. Okay. Good to know. Jeg ser en derovre. Come on, let's go. Han har set mig nu. Han har set mig. Er det rocket launcher, han har ham der? Buddy, jeg har sværet. Du har en rocket launcher, men jeg har sværet. der er en til derovre. En ny derovre. Kommer med zipline. Sværet og døden på zipline. Han har lige taget et drop herhen, så han har sikkert et eller andet golden våben. Men det er fuldstændig ligegyldigt, fordi vi kommer flyvende her nu. Hvor bliver han af? Der. Nej, det skal ikke lægge nu. Fordi... Jeg kommer efter dit fly! Nej, hvorfor? Hvorfor skal han lige hoppe af, mand? Den lille tøs. Ved du hvad, det kan du godt glemme, det der. Ja, der er et fly til mig. Der er også et fly til mig. Ved du hvad, så kommer jeg. Jeg kommer efter dig, buddy. Hvor blev han af? Han er lige fremme. Sådan der. Gjorde lidt damage på ham. Super godt. Grabsving til venstre. Han prøver at skyde. Jeg rammer ham i stedet. Det er perfekt, det her. Godt være, jeg har sværet, men det betyder ikke, at jeg ikke kan finde ud af at flyve. Okay, måske lige. Men hvor blev han af? Han er derovre. Lad os finde nogle andre, vi kan nok. Der. Jeg ramte faktisk i luften også. Det er jo genialt, det her. Det er knap så genialt, det der. Get flagged, buddy! Den smadrer turden på ét slag! What for the crazy, det her? Lad os da flyde igen, og så finde folk i stedet. Vi skal bare ud og finde folk. Der bliver skudt efter mig! Buddy, det var dumt, det du gjorde der. For nu kommer sværet. Det har du ikke regnet med, hva'? Jeg tror ikke, jeg gerne har regnet med, at det var sværet, der kom. Nej, mit fly sprang i luft! Vi gemmer os lige her lidt. Jeg skal have noget liv.
Truck spiller på saxofon. Nej, det er ikke så godt det her. Det er ikke så godt, jeg er fanget hernede. Nej, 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 nej. Jeg skal bygge. Det er, okay, jeg kommer ikke op herfra. Det er jo skidt det her. Jeg skal ikke have low ground med det her svær. Er du sådan? Nej, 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 nej. Sådan der. Er der ingen der lige dernede? Prøv bare at blive heroppe. Prøv bare at gemme mig i min lille hytte herovre. Hvis bare det ikke havde været sådan et bakket område, vi skulle fight i her, så havde det faktisk været pissegodt. Problemet er bare, hvis jeg hopper ned efter ham derovre, så falder jeg ud over kanten, ved jeg 100p, og så skal jeg bare bygge mig op, og jeg kan ikke skyde igen. Jeg kan kun melee med sværet. Men til gengæld kan jeg bevæge mig meget hurtigt herhen til det nye sted. Så det gør vi. Og så kan jeg sidde her og vente på, at de kommer. Og få replenished mit skjold. Jeg tog sidste tilbage. Ham der derovre. Og en op på bakken derovre. De skal herned i det åbne til mig. De burde altså kunne se hinanden. Han er nede bag træet derovre. Og den anden er derovre. Og nu begynder de at fight. Kom nu. Jeg havde håbet på, at de ville gå ind i en byggefight af en eller anden art, så jeg lige kunne snige mig ind. Tag det. Ej, det hedder mig ikke med til den her. Sådan der. Der tog vi ham ud. Og så skal vi altså lige væk. Så skal vi over til ham her. Kom så! Giv mig et win! Giv mig et win med sværet! Giv mig et win med sværet! Ja, vi vinder med sværet! 10 kills! Let's go! What a nice! Trog er vinderen! Vinderen! Svær vinderen! Let's go! Nice! Trog for the win! Trog! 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 Victory Royale! Truck, det er en vidunderlig dyr. Sådan. Pissegod sejr. Super godt. Tusind tak, fordi I så var alle sammen. Det var en kæmpe fornøjelse. Jeg synes, vi skal slutte af her på toppen, for det går super perfekt. Husk nu, jeg også livestreamer i ny og næ, så tjek det ud. Subscribe, skru klokken til, så går du ikke glip af livestreams. Følg mig på Instagram, der smækker jeg som regel en story op, når jeg livestreamer. Plus, der er andre fede ting og sager derinde. For at blive ud som værtsinger. Vi ses alle sammen i næste video. Hej hej.